så er Christine og jeg simpelthen på vej i FIF. Det er Cooper Tests dag. Jeg synes, jeg stoppede med at filme, fordi Christine sagde lige noget sjovt. Men for dem, der ikke ved, hvad en Cooper Test er, så er det 12 minutters løb. Og så er det ellers bare om at se, hvor langt man kan komme på de 12 minutter. Der er to grunde til, at man ønsker at lave en Cooper-test. Den første er helt banal for at tracke progress, så man kan sige, man kan tage en nu, og så kan man tage en om 4-5 måneder, og så kan man se, om man har flyttet sig. Det skulle man jo meget gerne, hvis formen den har rykket sig. Den anden grund er, at man faktisk kan bruge Cooper-testen som et resultat i forhold til at plotte ind i nogle af alle de her online løbeberegninger, og så faktisk finde ens træningszoner. Og det er et rigtig godt udgangspunkt, hvis man ikke har adgang til et laboratorietest, og ikke gider betale 600-800 kroner for at få testet det. Så det er også en meget god måde, kan man sige. Og her til morgen, da jeg vågnede og lige stak et ben ud af sengen, der blev jeg fyldt med glæde. Rigtig meget glæde, fordi det er jo sidste mandag i februar måned, og hvad skal vi der? Cooper-test! Cooper-test! Det er nemlig rigtigt. Og Cooper-test, det er jo ligesom dengang, man gik til eksamen. Nu har man en rigtig lejlighed til at vise alt det, man kan, alt det, man har trænet til. Så jeg forventer selvfølgelig, at vi alle sammen løber de her 12 minutter, en 7-8 omgang, eller hvor meget det nu bliver. Så er opvarmningen så småt i gang. Nu skal vi lige lave en lille krølle, og så løber vi tilbage mod FIF, hvor startskuddet så går. Så er det simpelthen opvarmningen klaret, og man kan se, at vi skal jo løbe til en dejlig solnedgang. Det er ikke helt tosset. Jeg skal ikke løbe. Det kommer nok som et chok. Jeg kan simpelthen ikke trække vejret. Jeg har glemt min astma derhjemme, så jeg tør ikke at give den gas. Lad mig sige det sådan, så måske jeg bare lige jogger med rundt, men jeg skal desværre ikke pace, og jeg skal ikke løbe selv. Havde jeg haft min astma med, så kunne jeg godt have taget en rolig tur. Jeg har trods alt lidt tunge ben efter at se Sky's Formula Race, men det er jo meget godt lige at komme ud og ryste dem af. Og se, der står alle de frygtindgydende FIFA klar til Cooper-test. Så går startskuddet lige om lidt. Så er de afsted. Kom så, giv den gas. Så er de skudt afsted. Nu ses vi om 12 minutter. Ser vi om frontgruppe Adam. De får lavet en PR. Jeg ved, de går og lægger hårdt ud efter faktisk 3400 meter. Det er stærkt. Det er rigtig stærkt faktisk. Så kommer frontgruppen her. Det ser stærkt ud det der. 1, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 1, 33, 34. Jeg kunne ikke helt lade være. Så da Adam han kom her på halvvejs, så tænkte jeg, ah fuck it. Jeg går ind og hjælper. Så der blev givet godt gas til sidst. Og Adam han kommer altså ind i 33, 50, som er en PR på 100 meter. Så man kan sige, det Adam kan tage med herfra, det er jo, at han er blevet bedre form end sidst vi havde det. Vi laver det hver tredje måned hernede i FIF. Og nu kan jeg slet ikke trække vejret. Christine har taget nogle Pure Power Energy bar med, og en proteinbar, de ligger faktisk herovre. Så er der lidt snacks. Det er så gode, de der proteinbar der. Det er blevet min nye favorit. Vi har sådan set mad derop, men der var ikke rigtig nogen af os, der følte for at skulle lave mad i aften. Så jeg hoppede ind hos pizzamanden, og vi skal altså have en salatpizza. Det må man også gerne. Så det var en god Cooper-test. Jeg tænker bare, at jeg tager pizzaen med op, og så skal der slappes af. Jeg skal også lige have redigeret videoen. Så tusind tak, fordi I så med. Hvis du vil like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi. Ses i morgen. Hej.